Bison. Aktiviteter i og omkring SE Arena har det som nævnt og traditionelt været spillernes koner og kærester, som har været rundt i SE Arena med resten af bøsserne. Og igen i år har SønderjyskE ishockey-support med Martin Lindley i spidsen været utrolig aktive med konkurrencer, frokoster, badges, armbånd, aktioner og klipning af visse spilleres år. Indsamlingen sætter i år en helt fantastisk rekord, mine damer og herrer, og vi oplyser det lige om lidt. På isen har vi Christian Sørensen fra Europa i Odens, og så er det på SønderjyskE spillerkærester, og Martin Lindley, som overmærker sikkert. Men det er jo her en kæmpe hånd for fantastisk indsats til spillernes kroner, kærester og SønderjyskE.